Det er Valentinsdag i dag. Ved I, hvad det er? Ja. Nej. Vil du forklare mig, hvad Valentinsdag er? Fordi det er sådan noget med kærlighed. For at vise, hvem man elsker. Ja. Og for at vise, hvad man sætter pris på dem. Altså for det, man elsker. Er der nogen af jer, der har en kæreste? Nej. Du har haft en kæreste? Mm-hmm. I 8 år. Wow. Okay. Hvordan er det at have en kæreste? Det er jo hyggeligt. Altså, det er jo ikke sådan, det er ikke noget specielt, der påvirker hverdagen, men altså, det er jo bare sådan, så ses man sådan lige en gang om ugen måske. Ikke for at sådan hygge, men altså, bare for at ses. Det er meget ligesom venner. Hvad med det der med at være forelsket? Har I prøvet det? Nej. Ja. Men jeg kender, to personer, der har været. Den ene, det er en, der hedder Gustav fra min klasse, og den anden hedder Nønæl. Men du har prøvet at være forelsket? Ja. Hvordan føles det? Det føles ret fint. Altså, det er jo bare en følelse. Det er ikke bare, men altså, det er sådan, at man føler, at det er noget specielt. At den person er noget specielt for en. Og ikke bare ligesom en fra vores klasse er bare en person. Altså, det er jo en person, man ligesom kender og har et forhold til. Kan det være kærlighed til andre ting? Ja, man kan have kærlighed til rigtig mange ting. Man kan have kærlighed til et hobby, som hvis man godt kan lide at male, eller lave gymnastik, eller spille fodbold. Gaming. Ja, gaming. Og så, hvis man godt kan lide et kæledyr, det kan også være kærlighed til dem. Men i mit udkomne, så får vi kærlighed nok til gymnastik. Ja, I er jo alle sammen på springcamp. Har I alle sammen kærlighed til gymnastikken? Ja, det er faktisk ret sjovt. Jeg har lært nok dobbelt så meget, som jeg har lært på 2 år til det gymnastik, jeg går til nu. Hvad med jer andre? Har I lært noget? Jeg har lært at lave et backflip og en halskrue. Jeg har lært at lave et frik. Det er jeg godt nok også. Cool. Jeg har lært at næsten at lande en salto. Sejt. Ja, nu er der ikke nogen af jer, der havde en kæreste, så der er ikke nogen af jer, der skal sende Valentins hilsen. Det gør jeg, det skal jeg. Men jeg kender en, der skal. Det er en, der hedder Mikael, som vil give hans kæreste en squishmallow. En squishmallow? Ja, det er en bamse. Det er en god valentinsgave. Du vil gerne sende en valentins hilsen? Og det er til en, som jeg allerede har sendt det til. Hvem er det? Det er en, der også er på kæmpen. Det er en, der hedder Vilma. Kan I alle sammen sende en valentins hilsen til alle dem, der sidder og følger med derude? Ja. Glædelig valentinsdag. Lad mig se nogle hjerter. God valentinsdag. God valentinsdag. God valentinsdag. Hej. Hej. Hej, jeg er Victor.